Ja, hej, det her det er Emil Carlsen. Jeg vil til at præsentere mit værktøj, som jeg har udviklet til den her platform, der hedder BC, Business Central. Og det vi er inde på lige nu, det er deres platform. Og nu vil jeg finde mit værktøj frem her, som jeg har kaldt for DM for Data Migration. Her kan I se, at der er mulighed for at lave pakker. Pakker fungerer på den måde, at når jeg går ind på sådan en pakke som den her, som jeg har lavet på forhånd, så har jeg valgt nogle tabeller, som jeg gerne vil lave indlæsninger på af data. Og når jeg ligesom har opsat tingene, som jeg gerne vil, så vil jeg kunne herude på den her side, gemme pakken. Jeg kan simpelthen eksportere pakken, så jeg kan bruge den til en anden sandkasse eller produktion, hvor at tit så laver man test og så videre på en sandkasse, og så når man er færdig med alle de test og ved at importen den virker efter hensigten, så kan man trække den ud af sandkassen og så proppe den direkte ind i produktionen og anvende den der, så man ikke skal gøre det 2 gange. Når vi går ind på sådan en pakke her, så ser vi hvilke tabeller jeg har valgt, jeg gerne vil lave importeringer ind til. Og herude så kan vi se hvor mange felter der er blevet valgt, det jeg gerne vil have med. Jeg kan simpelthen vælge, så hvis jeg har en fil til indlæsning, så kan der være per record kan der være 200 plus felter eller mere, men det er ikke sikkert at jeg skal bruge alle de felter, så jeg kan definere hvor mange felter jeg er interesseret i at have med. Og derefter så kan jeg gå ind i den her der hedder field mappings. Herinde der kan jeg så opsætte hver felt. For eksempel herinde på det her felt her, så kigger vi på tabel 18, som er kundetabellen. Jeg kigger på felt 2 i den kundetabel, og herover kan jeg se, at det er name, og det er den her type data. Og source mapping, det er så fra den fil, jeg importerer fra, hvor er det her placeret, og det er placeret på indeks 2. Så når jeg indlæser mine data, så ved programmet, at den skal kigge på indeks 2 efter det, som der skal ligge i felt 2 i BC. Og så har jeg også mulighed for, hvis nu at feltet er tom, så kan jeg sætte en standardværdi, der skal sættes i det felt. Og jeg kan også vælge, om der skal skibes noget validering. Det er fordi, at BC har deres egen validering, hvor et felt skal sættes. Og nogle gange kan det skabe problemer, og nogle gange kan det være, at man slet ikke er interesseret i, at det skal valideres, så derfor har jeg altså lavet den mulighed, at man kan skifte den. Og så udover det, så er der en transformationsregel, man kan sætte. Her har jeg sat, at den skal rense navnet for underlige tegn og så videre. Og den sidste tab her, der kan jeg vælge, hvis feltet her har en relation til en anden tabel, så vil jeg gerne sikre for eksempel, at det findes. Og hvis det ikke findes, så kan jeg jo simpelthen sige, at den skal laves, hvis den ikke findes. Eller hvis der kommer nogle værdier ind, som skal oversættes til noget andet over i BC, så kan jeg vælge, hvad værdien skal oversættes fra og til, når den kommer over, inden den havner i BC-tabellen. Ja, og her har vi så value mappings, det til, når at vi ligesom skal oversætte noget fra noget, så for eksempel hvis der kommer, så nu siger vi har betalingsbetingelser, og der kommer et eller andet mærkelig kode ind her, som så skal oversættes til 14 dage, og det er jo noget man så bliver enige om med kunden, hvad det skal oversættes til, men herinde der kan jeg så definere det, en lang liste, der kan være flere forskellige eksempler. Så når det er, at indlæsningen den sker her, så bliver det oversat til de forskellige værdier her. Skal jeg lige slette. Sådan der. Ja. Når man så har sat alle de her felter og opstillet dem som ønsket, kan se herover, at
det er ikke altid, det passer overens med, hvordan det ser ud i PC, og hvordan det ligger i filen. Ja, og når vi så har styr på det, så kan vi så sige importere, og sætte ind på mellemlink tabel. Jeg har en fil her klar, jeg lige kan trække ind. Sådan der. Nu begynder indlæsningen. Vi se, vi har 1002 records, og de bliver alle sammen lavet om til x antal felter. Det er fordi, at hver record behandler jeg på den måde, at de antal felter en record består af, så mange records bliver der oprettet. Så hver felt har sin egen record. Og det er smart, fordi at så kan jeg håndtere det meget bedre, når jeg ligesom skal lave ændringer, og jeg kan også bedre fange fejl, når jeg tidspunkt vil prøve at importere, og der er nogle ting, som ikke helt er vellykket. Nu ligger det i den mellemliggende tabel, og nu vil jeg så gerne tilføje alle de ændringer, jeg har opsat i field mappings. Sådan der, det gik jo meget godt. Og så har jeg så lavet den her side, hvor man ligesom kan se den originale værdi, som der kommer ind fra filen af, og den værdi, den har nu. Og der kommer der for eksempel, det her, der var tom, der var et eller andet customer posting group her, hvor den kom ind som ukendt, og noget her, der hedder bakker, og der var noget, jeg har sat til kontant. Den røde farve er ikke helt hensigtsmæssig i forhold til det, der sker lige nu her, men det er fordi, at den mener, at det ikke eksisterer, men det gør det. Det eksisterer på den givende tabel. Det skulle jeg gerne mene. Altså ser vi i hvert fald, når vi prøver at indlæse det. Og nu siger jeg så, nu har jeg så transformateret data, der ligger i mellemliggende tabel, og nu vil jeg gerne tage dataen fra den mellemliggende tabel og lægge det ind i rent faktisk BC-tabeller. So this will create actual records in tabel 18. Continue, ja. Og det skulle gerne lykkes med dem alle sammen, fordi den måde, jeg så har lavet det på, det er jo som sagt, at hver eneste record bliver delt op i antal felter. Så hvis der er nogle felter, der ikke lykkes, så vil jeg kunne se det her bagefter, og så vil jeg kunne håndtere de fejl, der sker på de felter. Men alle andre felter, de bliver læst ind på de records, som der er lavet her. Yes, så kan vi se, at der er så mange indlæst, og at der er 2700 felter, som har fejl og skal have brug for rettelse. Så har jeg den her show validation errors. Ja, så kan jeg se, at de er simpelthen ikke blevet oprettet. Så vi se. Debitor, bogføringsgruppe. Ja, den eksisterer ikke. Så kan jeg lige gøre det her. Jeg kan lige sætte den tilbage til den mellemliggende tabel. Og så kan vi lige tjekke på Customer Posting Group her, om der er noget opsætning, der er ikke blevet gjort rigtigt her. Jeg siger value mapping. Det er fordi, der er nogen, der ikke er blevet oprettet der. Så kan jeg sige creative missing i stedet for. I hvert fald lige den her omgang.
Det er fordi, der er en opsætning, jeg ikke har fået lavet på den her, som jeg havde på en anden. Og her, der laver jeg også create if missing. Sådan der. Og så prøver vi lige igen hurtigt. Sådan der. Det gik også meget hurtigere den her gang, fordi vi kun kørte dem igennem, som havde fejlet herinde. Og nu kører den de felter hurtigt ind, eller prøver igen, kører de felter ind, som har fejlet før. Og se om de fejler igen. Det skulle de jo helst ikke alle sammen. Der skulle gerne være nogle fejl stadigvæk, fordi der er jo kommet reducering af fejl. Se. Og så kan vi sige, gå ind her og value mapping her. Hvis den hedder Danmark, skal den hedde DK. Og så kan jeg lige sige apply. Retry. Open. Danmark. Apply. Sådan der. Nu vil vi lave ændring der. Retry. Og dem der stadig fejler, det er dem der hedder bakker. Det er fordi jeg lige her mangler at oprette den selv. Det er jo en default værdi jeg har sat. Så den bliver aldrig created. Selvom jeg siger create if missing. Sådan der. Og vi ser her, det er formentlig kun den af de 1000 sidste her, der fejler. Fordi det er en standard ting, så skulle være på dem alle sammen i forhold til den her kunde her. Ja, men så har jeg vist, hvad mit program kan her. Og hvis vi går ind på debitorkortet nu her, så skulle vi gerne se, at de er blevet oprettet, de her kunder. Sådan der. Med de informationer, som der var på de felter. Yes. Det var det.